Mor, tager du det her, hva'? Jeg kan ikke se noget. Jeg har ikke telefonen indenfor. Det var hyggeligt at lege, jeg kan. Ja, hej, mor. God tur. God tur til dig, Mads. Du sender bare. Det er så sygt ud. Hvad? Ja, det gjorde jeg sådan set. Det var sgu sygt. Nej, der er noget længere ned, der står på. Jeg hedder Patricia. Hvad skal det hedde? Nå, Daddy, jo, tror du kan? Hvad, Daddy, jo? Nej, det skal nok gå, piger. Det er kun hver fjerde, der dør. Ja, det er det. Jeg rammer den. Det er kun hver fjerde, der dør. Er der nogen, der er død af det før? Nej, det er der ikke. Det er toget. Det er toget. Det er toget herovre. Far. Daddy! Mor, han... Hvad? Det ved jeg ikke. Hun er gået ud i den. Nej. Far. Det forstår jeg bare slet ikke, du turer. Næ. Ja. Hej. Det er bare med ham med i elevatoren, ikke også? Ja. Så skal de også springe herudfra. Nej. Eller jo, det ville være meget godt, men jeg var... Jo. Nej, det turer jeg ikke.